Jeg hader pyramidespil. Jeg afskyer pyramidespil. Og hvorfor gør jeg det? Jamen, jeg tænkte lige, at jeg ville på min lille gåtur her med Carlos, som render dernede, ville fortælle min egen historie med pyramidespil i 1994. Det var i starten af januar. Der var jeg blevet opsagt på mit allerførste job. Jeg var 22 eller 23 år gammel. Og en god ven, som faktisk stadigvæk er en god ven, inviterede mig med til et møde, hvor jeg kunne høre om en spændende mulighed for, hvordan man kunne få sig et godt liv og tjene mange penge og få noget frihed. Ung og dum og naiv som jeg var, tog jeg selvfølgelig med. Og til det her møde, der står der en på scenen, som fortæller om, at i aften, og kun i aften, der har du den her fantastiske mulighed for at være med i det her fantastiske firma, hvor gevinsterne udbetales som spillegevinster, så der er ingen skat ifølge tysk lovgivning. Det var i Tyskland, det blev afholdt lige ned på den anden side af grænsen, men det var kun danskere, der var der. Så hvis du vil betale 18.000 kroner, og vi snakker altså 1994, så 18.000 kroner, jeg ved ikke, hvad det er i dag med inflation og så videre, måske et par 20 eller måske 30. Så det er jo rigtig mange penge. Jeg kan huske, det var en tredjedel af, hvad jeg havde betalt for min første bil, som jeg lige havde købt året før. Så hvis man ville betale 18.000 kroner, så kunne man få lov til at være med. Men man fik ingenting for pengene. Der var intet til salg. Der var ingen produkter. Så hvad skulle man så? Jo, så skulle man invitere andre til at komme ned og høre om den her fantastiske mulighed. Og så kunne de betale 18.000 kroner. Hvis man så havde 3, der ville det, ja, så fik man 7.000 af deres 18.000 kroner. Så havde man da i hvert fald tjent 3, for så havde man jo fået 21.000. Hvis de så fandt nogen, så ville de få deres penge igen og have tjent penge, men af dem, de fandt, ville man så få 4.000 af de 18.000. Og så begyndte det virkelig at gå stærkere. I tredje led ville det være 2.000, men så blev det jo til vildt mange mennesker, og bla, bla, bla. Og hvad endte det med? Det endte selvfølgelig med, at verden heldigvis vågnede op, og vi fik noget lovgivning i slutningen af 90'erne mod sådan noget lort, for at sige det som det er. Pyramidespil er det vamleste, fordi det er ren snyd og bedrag, når man siger til folk, at de kan komme til at tjene mange penge ved at finde nogle andre mennesker, som vil betale en masse penge. Det, der sker, det er, at der er en masse penge, der ryger op i toppen til den, der har startet det, og derfor bliver det kaldt pyramidespil. Så da jeg for år tilbage blev introduceret for network marketing, hvor man også kunne komme til at tjene nogle penge ved at finde nogle andre mennesker, så var jeg mega skeptisk. Fordi hold nu op, hvor der var nogle elementer, der mindede lidt om det samme. Men der var godt nok en forskel. Network marketing, det er lovligt. Jeg tænkte, hvorfor er det det, når det minder om? Ja, det er lovligt, fordi network marketing, det er ikke pyramidespil. Fordi i pyramidespil er der ingen produkter. Du kan ikke sælge noget. Der er intet af værdi, der skifter hænder. Det handler bare om at narre penge ud af folk. I et network marketing firma, der er der gode produkter. Fuldstændig ligesom der er hos for eksempel Lars Larsen. Man kan jo et eller andet sted lave et argument for, at Lars Larsen han har bygget en dynesælgende pyramide, hvor hver gang der er nogen, der sælger noget, så tjener han penge. Men lad nu det være. I virkeligheden så er alle firmaer på en eller anden måde bygget op med, at ham, der startede det, nok sandsynligvis er ham, der tjener flest penge. Men som sagt, så var jeg mega skeptisk. Men jeg kiggede alligevel på det, fordi jeg havde tidligere haft et ønske om at blive selvstændig. Jeg havde også tidligere prøvet at være selvstændig. Og jeg kom ud af en familie, hvor min far var selvstændig. Så han var selvstændig mekaniker, så han solgte ikke produkter, men han solgte reparationer af biler, serviceydelser. Han solgte selvfølgelig også nogle dæk og så videre, og reservedele. Men min far begyndte faktisk først for alvor. Nu er Carlos i bad. Og vi er altså i 19. 20. marts her, det er vanvittigt. Nå, men min far han fik nogle ansatte. Han fik en Svend, og en Svend mere, og en lærling. Og det gjorde, at min far han faktisk begyndte at tjene lidt penge på andre folks indsats. Så det ikke kun var ham, der skulle tjene pengene. Og det har Lars Larsen gjort brug af. Det har Ray Kroc gjort brug af. Og det gør ikke det til en pyramide eller til noget, der er ulovligt. Fordi det handler om at afsætte varer eller altså sælge serviceydelser, som folk de gerne vil købe. Så der er ingen, der bliver snydt. Tværtimod faktisk. I mange gode network marketing selskaber, der får kunderne produktgaranti.
I får simpelthen tilfredshedsgaranti på produkterne, så hvis de ikke bliver glade og tilfredse for de produkter, de har købt, så kan de faktisk få deres penge igen. Det vil jeg sige, det er meget mere ærligt, end at sælge et produkt nede i en butik, hvor de måske har 10.000 produkter, og den, der skal fortælle om produkter, det ikke engang har prøvet det selv. I et network marketing firma, der får man personlig rådgivning af en, der bruger produktet i forvejen. Og det synes jeg er fantastisk. Så jeg hader pyramidespil. Og hvis jeg ikke havde åbnet mig op for, hvad forskellen mellem network marketing og pyramidespil er, så var jeg gået igennem mit liv i uvidenhed. Jeg tror, Albert Einstein, ja, det var det, han sagde, fordømmelse uden undersøgelse, det er toppen af dumhed. Så jeg vil ikke være dum. Jeg vil undersøge tingene til bunds. Findes der uærlige network marketing firmaer? Ja, der findes uærlige mennesker i alle erhverv. Findes der nogen i network marketing, som går rundt og siger, at man kan komme til at tjene en masse penge uden at lave noget? Ja, desværre, fordi der er lykkerider i alle brancher. Og det er en skam, at en så fin branche, hvor man bliver belønnet for produktivitet, hvor man bliver belønnet for at hjælpe andre mennesker med at opnå deres succes, med at få deres første kunder, med at tjene deres første penge. Og når jeg siger tjene deres første penge, så mener jeg på salg af produkter. Og det kan du måske synes er underligt, hvis du ikke arbejder med salg, men alle mennesker bliver altså lønnet for, hvor stor en værdi de tilfører firmaet. Og er det værdifuldt for en produktionsvirksomhed at afsætte produkter? Ja, det er det mest værdifulde. Og derfor er det typisk også der, hvor man bliver lønnet. Så hvis man kan starte og skabe en stærk sælgende organisation, ligesom Lars Larsen har skabt en dynesælgende organisation. Ray Kroc, ham der skabte McDonald's, har skabt en burger- og pomfritter sælgende organisation. Hvis man kan skabe en sælgende organisation og hjælpe firmaet med at få afsat vanvittigt mange produkter, så kan man da selvfølgelig også regne med, at man skal belønnes for det. Fuldstændig ligesom butikschefen i Jysk Sengetøjslager, garanteret også til Hansen og alle mulige andre butikker, får et cut, altså får en bonus af butikkens omsætning. Det er ikke ulovligt. Tværtimod, det er rigtig god business. Fordi selvfølgelig skal man belønne dem, der gør en forskel, som hjælper firmaet med at få endnu flere produkter afsat. Så jeg hader pyramidespil. Og en af de ting, jeg også hader pyramidespil for, det er, at det på en eller anden måde har sat nogle misforståelser i gang i mennesker. Hvor de har en idé om, at fordi de skal ud og finde nogle dygtige mennesker, så er det på en eller anden måde ulovligt. Det er fuldstændig vanvittigt. Alle mennesker, der bygger firmaer, er ude og finde dygtige mennesker. Det er basis for at skabe en succesvirksomhed. Det er, at man ikke gør det alene. De fleste succeser er ikke skabt af en person, de er skabt af et team af mennesker. Så hvis man har det her typiske ansatte mindset, at man har et job og får en løn, næste måned passer man sit job og får en løn, man arbejder ikke med at bygge noget op, så skal man bare være klar over, at man bygger faktisk noget op, bare ikke for sig selv. Man bygger noget op for sin chef, som har turet at tage en risiko, og som bygger en eller anden produktiv organisation, som han bliver lønnet af. Så jeg hader pyramidespil. Jeg håber, den her video har oplyst dig lidt. Og hvis du har kigget på network marketing, så gør dig selv en tjeneste. Sæt dig ind i facts. Der er en grund til, at Tony Robbins, den højst betalte coach i verden, coach for blandt andet Nelson Mandela, da han levede, at han anbefaler network marketing. Han siger faktisk, it's a beautiful concept, fordi det har alle fordelene ved at være selvstændig, men ingen af risiciene. Du skal ikke have et stort varelager, du har typisk ikke nogen økonomisk risiko, du kan starte deltid i din fritid og bygge det op. Bill Clinton, da han var præsident, lavede faktisk også en video, hvor han roser dem, der arbejder med network marketing og direkte salg, fordi han siger, at det er græsrodsiværksætteri. Robert Kiyosaki, forfatteren af den mest solgte bog om privatøkonomi, skriver også, at det er en fantastisk forretningsmodel. Fordi der er alle fordelene ved at være selvstændig, men du skal ikke have en masse risiko. Så hvis du kigger på network marketing, så for guds skyld lær at skelne mellem fordomme, andre folks meninger, dine egne, måske forkerte opfattelser, og så fakta. Fordi fakta, det kan man ikke diskutere imod. Facts er facts. Nå, nu er Carlos i gang deromme, kan I se, så nu skal jeg på et andet arbejde. Er det godt? Hej.